Vi skal prøve at se lidt nærmere på beregning af en determinant. Og den formel, vi tager udgangspunkt i, den er listet her. Formlen siger, at determinanten af en matrice A er givet ved en summation. Altså, vi skal lægge nogle elementer sammen. Så er der et bidrag, der sørger for, at vi bruger de rigtige fortegn til summationen. Og så skal vi tage fat i et element af matricen, der står på plads j, k, hvor j det er rækkenummeret og k er søjlenummeret. Og så skal vi i gang med m, j, k, og m, j, k, det er det, vi kalder en underdeterminant. Og den størrelse skal vi nok komme ind på lige om lidt. Lad os prøve at se, hvordan den her formel virker på eksemplet hernede. Jeg har taget en 3x3 matrice, der står her, og den skal vi prøve at bestemme determinanten for. Så vi kan starte med at skrive determinanten af A skal være lige med. Og så starter vi ellers bare med den her. Summationen her, den går fra j lige 1 op til n, hvor n er antal rækker eller søjler i matricen. I det her tilfælde der har vi, at n er lige med 3. Så på den første plads, det er den, der svarer til j lige 1. Det skal vi lige have i parentes. Det er det første element i summationen, vi tager med. Så har vi ja, jeg skal lige forklare, hvad det er, vi egentlig kommer til at gøre. Fordi vi kommer til at gå ned langs en af kolonnerne. Det her tilfælde vælger jeg, at vi går ned langs den første kolonne. Det betyder, at vi får en k-værdi på 1. Og så får vi tre elementer. Nemlig 1 for den første del herop. Det vi kan skrive her i grøn, hvis man vil sige det sådan. Og bidraget derfra, det er minus 1. Opløftet i, så har vi j lige 1 plus k lige 1. Opløftet i 1 plus 1. Ganget med, så skal vi have det element, der er på plads af j, k, altså 1,1, det vil sige det første element heroppe, eller 1-tallet her, ganget med m, j, k, og m, j, k, det er determinanten af matricen, hvor man har fjernet det, der står på samme række og kolonne, som det element, vi lige har ganget på heroppe. Så det, der står tilbage her, det er matricen, der ligger hernede, det område her. Så det er determinanten af 1 og 0 og 1 og 1. Så det var det første led. Så lad os prøve at se, om vi kan tage det næste led med. Det klarer lige en anden farve. Så siger vi plus, det er trods alt en sum. Så har vi minus 1 opløftet. Nu skal vi lige have styr på, at det næste led her, det er for j lige med 2. Det er ikke en del af formlen, det er bare for at huske, hvad der egentlig sker. Det var måske bedre lige at skrive det herover. Godt. Så har vi j lige 2. Så er vi ved at se på den anden række. Så der får vi et total. Og så skal vi gange med determinanten. Og det, der står tilbage, hvis vi fjerner den anden række og den første kolonne, det vil sige 2, 0, 1 og 1. Sådan der. Og så er vi ved at være på plads. Så mangler vi den sidste led, nemlig j lige 3. Sådan der. Og så lad os prøve at se, hvad vi kan. Ah, måske lige har glemt en ting. Jeg fik ikke nævnt, hvad det var, vi skulle have ind her af ting på eksponenterne. Så her havde vi j lige 2 plus k lige 1. Godt. Og så er det sidste element, vi skal have fat i her. Igen minus 1 opløftet i det her tilfælde 3 plus 1. Nu er j blevet 3 og k er 1. Jeg skal sige gange med en værdi her. Et tal gange med determinanten. Og så vil jeg gerne have, at I indskriver de fire værdier, der skal udgøre matricen, vi tager determinanten af her. Det får jeg lige et lille øjeblik til. Godt. De værdier, vi skal have indskrevet, det er værdierne, der står tilbage i den oprindelige matrice, når jeg fjerner den første
søjle og den sidste række, eller den tredje række. Så det er 2 og 0 og 1 og 0. Så 2 tal og 0 og et 1 tal og et 0. Godt. Så lad os se, om vi kan komme lidt videre med den her beregning. Og det kræver, at vi kan bestemme determinanterne af de her små størrelser. Så vi får lige nogle mellemregninger på den her måde. Men lad os prøve at se, om vi kan finde ud af det. Og der har jeg altså tænkt mig at, ja, lad os bare sige, snyde lidt. Og bruge nogle genveje til at finde ud af, hvad det er. Fordi hvis vi har en determinant af en matrice, der hedder A, B, C og D, så er determinanten af den her D A gange D minus B gange C. Og det resultat kan også komme ud af definitionen af determinanten. Det tager bare lige lidt ekstra skrivebare arbejde at nå frem til det. Så det vi kan nå frem til her, det er determinanten af den her 1, 0, 1, 1. Den bliver 1 gange 1 minus 1 gange 0. Burde måske lige skrive det i omvendt rækkefølge herop, sådan at vi har C gange med B. Det er sådan, man ofte ser det nemlig. Og regner man det her ud, så ender man med at få en værdi på 1. Så for den næste, så har vi determinanten 2, 0, 1, 1. Den er lige med 2 gange 1 plus, undskyld, minus 1. Og nu kommer jeg da lige til at hoppe rundt. Øjeblik. Jeg kom nok nærmere til at zoome ind egentlig. Sådan. Hvad er det der? 2 gange 1 minus 1 gange 0. Regner vi det her sammen, så ender vi med at få et total. Og den sidste, vi skal se på, det er determinanten af, hvad er det, vi havde der? 2, 0 og 1 og 0. Så der har vi 2 gange 0 minus 1 gange 0. Og alt det, det giver 0. Så nu har vi de byggeklodser, vi skal bruge for at komme med videre. Så lad os prøve at se, hvad det her egentlig giver. Og den første giver 1, og den næste giver 2. Yes. Så i vores beregninger, lad os lige sige sådan der. Den her størrelse, den giver et 1-tal. Den her størrelse giver et 2-tal. Den her giver 0. Så kan vi få skrevet det hele op. Vi starter med minus 1 opløftet i 2 gange med 1 gange 1. Det var bidraget herop fra den grønne del. Plus så bidraget fra den blå del. Minus 1 opløftet i 3 gange 2 gange 2. Plus bidraget fra den gule del. Minus 1 opløftet i 4 gange 1 gange 0.